navn er René Benjamin Hansen. Jeg hedder Mia Lipschitz. Jeg hedder Bæk Heiberg. Jeg hedder Sara. Jeg hedder Maria. Jeg hedder Rikke. Mit navn er Mia. Mine pronomer er de, dem, deres eller den, den, dens. Og jeg bruger pronomerne hun, hende, hendes. Hun, hende, hendes. Hun eller de. Han, ham, hans. Hun, hende, hendes. Han, ham, hans. I skal tage ind og se den her forestilling, fordi det er en enormt vigtig fortælling om et ungt menneske, der bryder med normer for køn og for kønsidentitet. Og samtidig også bare prøver på at få sin omverden til at favne ham på den måde, han gerne vil favnes.